Velkommen til en ny uge her hos Molly og Valpene. Og de er jo vokset helt vildt siden sidste gang. Ja, og Molly passer dem bare så godt. Ja, det gør du. Ja, vi er rigtig ved at få mælk herover. Ja, og de kan få fine halsbånd på i flere forskellige farver. Så det er til at kende forskel på dem. Ja. Det er du da. Ja. Sådan en god mor. Ja. Og stadigvæk så gælder det bare om at spise og sove. Ja. Men de er begyndt at lege lidt mere med hinanden. Og sådan lige gå lidt stille rundt på sine ben. Ja. Så har vi en fin han her. Jeg har fået blå halsbånd på. Ja. Og rigtig ligger og putter sig og sover. Ja. Hun er så dejlig. Ja. Åh, det er så træls at blive vækket. Ja, det er så træls at blive vækket. Ja. Prøv lige at få lidt lys på, så jeg kan se dens pletter. Ja. Ja. Du er så fin. Ja, du er så fin. Sikke en masse lys. Ja, sikke en masse lys. Og det er herinde i stuen, hvor de får alle hjemmes lyde. Støvsuger og opvaskemaskine. Ja. Så er der en lille han her også. Ja, der har fået turkis halsbånd på. Ja, det er han nummer to. Ja. Åh, så fin. Ja, blev du lidt træt? Det gjorde du da. Ja, det gjorde du da. Åh, så fin. Ja, åh. Næserne, de er næsten blevet sorte nu her. Ja, jeg er godt på vej. Ja. Så dejlig du er. Ja, så dejlig du er. Ja. Så har vi en grøn hen her, nummer tre. Ja. Man kan også se, at deres pletter de er blevet mere fremhævet nu her, når der går lidt tid. Ja. Ja, og mere og mere tydelige. Ja, du er så dejlig. Ja, du er så dejlig. Ja. Åh, oh, så fin. Åh, oh, så fin. Ja. Der er der en lille dejlig lille pige. Ja. Med lille halsbånd. Ja, så fin. Ja, der er ikke meget mælk at komme efter her. Ja. Åh, oh, du er fin da. Ja. Og smukke, smukke øjne. Ja, der kommer mere bevægelighed på, men det er sådan lidt krabbende. Det er ikke så meget skridt, de tager du. Nej, det ser lidt sjovt ud. Ja. Så er der en lille pige her også. Ja, der har fået orange halsbånd på. Ja, og fine pletter i hovedet. Ja, stadigvæk lidt kødnæse, men det vil forandre sig mere og mere, som ugerne går. Ja, hvor du dejlig. En stor, fin plet på ryggen her også. Ja. Du er dejlig. Ja, hvor du dejlig. Ja. Det var godt. Ja, det var godt. Du kan lige se, hvordan de bevæger sig rundt her. Det ser lidt sjovt ud. Lidt kluntet. Ja. Har vi den sidste lille pige her? Ja. Åh, så fin. Ja, du er så dejlig. En fin plet på øje her. Ja, og også nogle fine pletter i hovedet. Ja. Vil du lige stille gå herover? Ja, kommer du. Kommer du? Ja. Det var godt. Det var godt, du. Vil du også sige hej til din familie? Ja, hvor er du dejlig. Ja, hvor er du dejlig. Ja. Og lidt søvn i øjnene stadigvæk. Ja. Ja. Luftesansen fejler bare ingenting. De kan lige dufte, når mor kommer. Og selvom de har øjne, så ser de jo ikke så godt endnu. Men det kommer her over de næste uger. Ja. Og hørelsen er lidt det samme.
Den kan lige så stille blive udviklet her over de næste uger. Men lige nu er den ikke helt der, hvor den skal være. Ja. Ja, det er bare hygge. Ja. Det er bare hygge. Ja, der er nogen, der er helt i koma herovre. Ja. Så vil vi gerne sige tak for nu. Tak fordi I fulgte med. Og vi ses nu hos tid. Hej hej.